afvikler sine programindslag. Her er Københavns Radio. Her Janne Stryving ved mikrofonen. God aften. Vi har i dagens udsendelse koncentreret os om følgende emner ud over Regionsradioavisen. Først, Køge Bugt Borgmesterklubben holdt møde i dag, og der blev blandt andet drøftet gæstearbejderproblemer i Glostrupcentret. Sygehussituationen. Frederiksborg Amt kæmper for, at Nordsjællands beboere ikke skal indlægges på sygehus i Storkøbenhavn, selvom der her bliver for mange senge om nogle år. Vi skal høre om skolingskurser for arbejdsløse akademikere, og om at der inden for andre fag er mangel på arbejdskraft. For eksempel kan stålvalseværket i Frederiksværk bruge 240 mand mere. Til sidst i udsendelsen har vi teaterrubrikken. En ung skuespillerinde er i gang med at opbygge Danmarks mindste professionelle teater. Men først Regionsradioavisen kommer. Emner tages op af de enkelte regionalradioer. Den lands- og verdensdækkende nyhedsformidling varetages af radioavisen, som time for time holder os underrettet om alt af betydning, også vejret. Sammenlagt har den et tilhørerantal på mellem 5 og 6 millioner. Og fra udlandet, den jugoslaviske partiledelse griber ind mod et liberalt dagblad. Vejrudsigten til i morgen aften for hele landet. Først vestlig kuling, skyde til overskyet og mildt vejr med let regn af og til. Fra i nat vinddrejning mod nordvest, noget opklarende vejr og byer. I morgen efterhånden med slud eller sne. Koldere vejr med minimumtemperatur i nat mellem 1 og 5 grader, og maksimumtemperatur i morgen mellem 2 og 6 grader, men mod aftenen antagelig frost. Der er stormvarsel fra Vesterhavet, Helgolandsbugten, Tyskebugt, Fiskerbankerne, farvandet ud for Jæren-Lista, Fladengrund, Vikingbanke, Parabanke og farvandet omkring Færøerne. Det er lidt frem. Jørgen, lidt frem. Vi kigger indenfor i trafikredaktionen. Ja, så skete retfærdigheden endelig langt om længe fyldes. Denne her melodi er blevet et hit, ganske vist med 8 års forsinkelse. Ralph McTell skrev den for 8 år siden til en god ven. Han har haft den på repertoiret lige siden, dengang han for første gang indspillede den. Og nu har han været i studiet og lavet en ny version her, 29 år gammel. Og nu er den endelig slået igennem. Streets of London med Ralph McTell. Vi kan nå endnu en pop nu-plade, men vi skal lige have lidt trafikmeldinger. Og vi skal gøre opmærksom på et udrykningskøretøj, der i øjeblikket kører fra Fåborg af hovedvej A8 mod Bøjden. Udrykningskøretøj fra Fåborg ad A8 mod Bøjden. Vi må bede bilisterne på denne strækning om at vise hensyn over for udrykningskøretøjet, bruge bakspejlet og give plads for dette køretøj. Og så skal vi til Politigården i Haderslev. Og mens Lars E. Christiansen tager lytterne med til Haderslev, aflægger vi besøg i selve redaktionen. Her samles alle trådene omkring trafikpropper, vejarbejde, udrykningskøretøjer, fartbegrænsninger osv. Herfra har man konstant forbindelse med politi, redningskorps, overfartssteder og lignende. Og kan vi få nok det samme? Ja. Det er over. Kom igen. Sender I folk efter det? Han er på vej. Okay. Mod Glostrup. Ja, og det er med en ambulance. Det er orden, Rødovre. Ja, det er fint. Tak. Det kræver et stort teknisk apparat at få alt dette til at fungere, som om det overhovedet ikke indeholdt nogen problemer. Vejbanen er fugtig og fedtet, og politiet er bilisterne opmærksom på, at de skal overpasse hastighed og afstand i forholdene. Vi ringer, vi spiller. Og der er mange muligheder for at komme igennem. Og nogen havner dog i den automatiske telefonsvarer. Og så skulle vi være klar til en ny samtale. Hvem har vi mon i telefonen nu? Ved Esbjerg, ja. Velkommen, fru Strandbygård. Og de skal som sædvanligt lige starte med at fortælle os, hvilken plade vi skal høre om lidt, ikke? Noget skotsk sækkepivmusik. Holder de meget af det? Og lytterens ønske efterkommes. Det er i hvert fald sjældent,
at man må give op for selv meget specielle ønsker. Danmarks Radio råder i dag over et pladearkiv, som tæller lige ved 200.000 numre, og selvom det ved en hastig gåtur langs reolerne ser overvældende ud, tager det sjældent mere end 50 sekunder at finde frem til den ønskede melodi. Når man vel og mærke kender titlen, komponisten, kunstneren eller bare har antydninger af et spor, som kan lede i den rigtige retning. Sætter Jensens Søndag er selvfølgelig barnemad. Men når dirigenten opgives til at være Adolf Hitler, så skal man nok lægge et par sekunder på for at finde ud af, at det var Arthur Fiedler, man sigtede til. Mere end 40% af radioens udsendelse foregår i dag i stereo. Det har bestemt ikke gjort problemerne mindre, til gengæld de tekniske pulte større.